Skolerne i Ore og Baggårdteateret i Svendborg er gået sammen om at etablere en treårig gymnasial uddannelse for Danmarks største teatertalenter, kaldet Svendborg Scenekunstakademi. Ambitionen er at skabe en ny, unik scenekunstnerisk uddannelsesplatform med national gennemslagskraft, der for eksempel kan fungere som springbræt for unge talenter, der drømmer om at komme ind på den danske scenekunstskole. For uden den treårige gymnasiale uddannelse skal akademiet også rumme et scenekunstnerisk uddannelsestilbud til sydfynske børn og unge i folkeskolen og i fritiden. De to samarbejdspartnere er nu gået på jagt efter den rette person til at lede etableringen af det kommende scenekunstakademi og siden stå for den daglige ledelse af stedet. Velkommen til Sydfyns puls. DiabloPlay.dk